Hej alle sammen, så vil jeg godt lige vise jer min hyldest til et vidunderligt fristed, som jeg har. Det er Hohen Varde ude i Højer, ude ved Dige. Hohen Varde, ja, det ligger ude i Naturpark Vadehavet, helt ude ved Dige, ude ved Højer. Blandt andet så kan man se sol, man kan opleve naturen, og så ikke mindst så er der den gode marskbiksemad i øvrigt, som man også får ganske fortrinligt. Når man får biksemaden, så er det ude at gå en tur på Dige, ude at opleve Hohen Varde. Det her dejlige sted, som ligger helt ude ved Vadehavet. Hohen Varde er rigtig meget. Hohen Varde er blandt andet også historie. Blandt andet så kan vi jo se den her bunker fra 2. verdenskrig. Den ligger lige ude i Dige, bag ved Hohen Varde. På Hohen Varde så er der plads til alle. Hvis du har lyst til en kold dukke, så tager du der bare en dukke og de swimmingpoolen. Gården ud at se alle de her dejlige dyr, som de har derude. Blandt andet så er der vaskebjørne, der er bomuldsgrise, der er strudser, og jeg ved ikke, hvad der ellers er. Listen er lang over alle de forskellige dyr. Det er bare vidunderligt at komme ud og opleve. Så forlader vi lige Hohen Varde, fordi vi skal også ud og se noget andet. Vi skal ud og se Dige ude ved Hvidovre-slusen. Et dejligt sted, og eksempelvis nyde sin kaffe, når vejret er, som er på billederne. Lys og farver i marsken. Et eller andet Vadehavet. Som I kan se, så det hæftigt for sig. De næste par billeder her viser jo anden tidevandspælen. Du viser, hvor højt vandet har stået, når det har blæst. Vinteren, specielt under vinterstop. Men igen, ja, farver og naturen ude ved Hvidovre-slusen. Det er bare noget helt unikt, men specielt er måske inspiration til de næste 15-20 malerier. Men ja, tiden går, dagen går, snart bliver det aften. Jeg vil jo vende tilbage til Hohen Varde, fordi på Hohen Varde, der er der noget specielt. Men inden da, så har vi da lige et par smukke billeder ude ved Hvidovre-slusen for os tilbage. Men så går turen også tilbage til Hohen Varde. Så vil vi være tilbage på Hohen Varde, hvor det hele startede denne dejlige dag. Det er kokken, som arbejder på livet løs, fordi han kræver jo
menuen, og det var stækflæsk og persillesovs ad libitum. Det var virkelig bare en dejlig dag at slutte af med, fordi vi slutter selvfølgelig også lige af med en fantastisk citronfromage. Alt i alt, så var det simpelthen en vidunderlig dag, både ude på diget, men så sandelig også ude ved Vivi og Dræs og kokken og ikke mindst Andreas. Vi skal selvfølgelig også have muligheden for at opleve mit dejlige fristed Hornbarte. I går ind på hjemmesiden www.hornbarte.dk. Der kan I se alt, hvordan I booker og hvordan I kommer derud. Tak fordi I kiggede med på den her lille video, hvordan mit fristed ser ud. Er nu ud til højre, opleve de dejlige mennesker, opleve naturen, opleve Vadehavet, når det er bedst. Jeg kan jo også tage på en lille Østersafari. Leon har det inden for højre, og han kører jo ud med sin bus, hvor I kan høste jeres østers selv. Jeg hedder Lars. Jeg siger tusind tak, fordi I er godt på hinanden, og så ses vi måske derude. Kan I have det godt. Hej hej.